Films TV sponsoreres af Company Pictures. Velkommen til Films TV. Tre film har biografpremiere herhjemme i denne uge. Det er blandt en etstjernet farse og et seksstjernet drama. Desuden udkommer Oliver Stones Wall Street Money Never Sleeps, fortsættelsen til den oprindelige Wall Street fra 1987, som igen har Michael Douglas i hovedrollen. Vi lægger ud med at kigge på ugens nye premierefilm, og dernæst tager vi et kig på Oliver Stones unikke karriere. Well, you know what they say. Bulls make money, bears make money, and pigs, they get slaughtered. Angiveligt har manuskriptet til Adam Sandler-komedien Drengerøve, som skuespilleren i øvrigt selv har skrevet, været på vej til lærer de over 10 år. Det kan man godt undre sig over, når man ser resultatet, hvor der end ikke er skyggen af en original tanke. Spørgsmålet er ikke, hvorfor det ikke er blevet filmatiseret for længst, men derimod, hvorfor det overhovedet er blevet filmatiseret i det hele taget. Niveauet for humoren er virkelig, virkelig lavt. Kaos smides i hovedet på folk. En person falder med ansigtet først i en lort, ikke én, men to gange. Voksne mænd pisser i poolen, og brystmælk sprøjtes i ansigtet på flere uheldige individer. Det er i det hele taget sjældent, at man støder på en så dårlig, doven og selvfed film som Drengerøv, der så effektivt spilder et hvert talent i rollebesætningen. Blot én stjerne får Drengerøv. What's your problem? Your terrible dancing is my problem. En meget anderledes og også langt bedre film er det engelske drama Fish Tank, som handler om den 15-årige pige Mia, som forelsker sig i sin mors nye kæreste. Fish Tank er en modig blanding af socialrealisme, a la genrens kronede konger Ken Loach, oprøderne Dardenne og så Lone Scherfis roste livsleksikon An Education. Vi har den identitetssøgende pige med udlængsel og drømme om noget bedre, men i Andrea Arnolds vision er alt pynteromantik pillet af og erstattet med en udsigtsløs grå og rå virkelighed. I hovedrollen balancerer debutanten Katie Jarvis perfekt på grænsen imellem såret og svigtet teenage-dyr og så følsom dansepige. Fish Tank er en dybt bevægende film, som på sin helt egen unikke måde er med til at gøre livet som filmelsker lidt mere interessant. 6 stjerner. One silk handkerchief, one watch, one ring, one gold money clip with no money in it, and one mobile phone. Det er hele 23 år siden, at Oliver Stones Wall Street havde biografpremiere, men i kølvandet på den globale finanskrise må man alligevel sige, at tidspunktet er helt perfekt til at producere endnu en film om børsmarkedets ubarmhjertige slagmark. Ligesom i den første film er der lagt op til en faustisk handel med djævlen, nemlig den berygtede børsekspert Gordon Gekko, som igen spilles af Michael Douglas, men ironisk eller magnetisk som i den første film, og han optræder i stedet mest som en nostalgisk bifigur, uden den store indflydelse på hovedhandlingen. Det meste af tiden sidder man noget passivt tilbage, mens man spekulerer på, hvad det egentlig er, som Stone gerne vil med fortællingen. Vil han demonstrere, at grådighed ikke altid er godt? Eller vil han måske vise, hvordan spekulationerne og økonomiske knep var årsag til krisen? Eller vil han bare sige noget om menneskets korrupte natur? Takket være filmens lavede fokus, lykkes ingen af delene, og selvom beretningen ellers både er ganske velfortalt og velspillet, så mangler man en eller anden grad af nødvendighed eller risiko, som kan få pulsen op. 3 stjerner. Ja, det lader desværre til, at den efterhånden 64-årige Oliver Stone har mistet en smule af den kant og det vågemod, som gjorde ham til en af de mest omtalte filminstruktører i det 20. århundrede. I 1980'erne og 1990'erne kastede Stone sig gang på gang ud i kontroversielle projekter, som skabte store røre og masser af debat. Vi spoler her tiden en smule tilbage for at kigge nærmere på Oliver Stones udvikling fra en desillusioneret Vietnam-veteran til en Oscar-belønnet filmmager. Oliver Stone blev født i 1946 i New York, og han opvoksede på Manhattan blandt velhavende forældre. Stone blev spået en karriere som børsmaler, og som 18-årig kom han ind på det prestigefyldte Yale Universitet. Men han droppede hurtigt ud, og i stedet for at fortsætte sin uddannelse, valgte Stone at drage frivilligt til Vietnam for at deltage i krigen.
Stone har udtalt, at han på det tidspunkt i sit liv havde flirtet en del med tanken om selvmord. Og så vil han samtidig også gerne mænge sig lidt med nogle folk fra de andre sociale lag i USA. Dem uden uddannelse eller en privilegeret familie. De 15 hårde måneder i den asiatiske krigszone kom til at have en enorm effekt på Stone, både som privatperson og som filmmager. Han blev skadet i krigen, han fik et par medaljer, men han blev samtidig også afhængig af kokain og skilt fra konen. Da han vendte hjem, droppede han Yale fuldstændigt og besluttede sig for at lave film. Der gik dog et godt stykke tid, før han fik nogen succes. I 1978 vandt han dog en Oscar for sit manuskript til Midnight Express, baseret på den sande historie om en ung mand, som blev smidt i et frygteligt tyrkisk fængsel, efter at han er blevet taget i at prøve at smugle stoffer ud af landet. Men da Oliver Stone endelig selv fik et forholdsvis stort budget at gøre godt med, begik han gyserfilmen The Hand med Michael Caine, som floppede fælt. Den ofte latterliggjorte film handler om en mand, som mister sin ene hånd i en ulykke, men den vender tilbage for at begå mord på egen hånd, så at sige. 2 år senere skrev han manuskriptet til Brian De Palmas Scarface med Al Pacino, som fik en blandet modtagelse, da den havde premiere, men som sidenhen er blevet anerkendt som en klassiker inden for gangstergenren. 1986 skulle vise sig at være et skelsættende år i Stones karriere. Først udkom hans første film i 5 år, Salvador, en politisk krigsfilm med et krigshavet El Salvador som baggrund og en veloplagt James Woods i hovedrollen. Filmen var et hit blandt kritikerne, men den indtjente næsten 0 og niks, men helt anderledes var det med Platoon for samme år. Stones Vietnam-krigsfilm er baseret på hans egne erfaringer som soldat, og det er et af Stones hovedværker. Et uudsletteligt og hudløst ærligt portræt af rædslerne i Vietnam, og et uafrysteligt studium i den grusomhed, som mennesker udøver over for hinanden. Filmen kastede Stone ind i rampelyset og op på Hollywoods A-liste, og den var med til at gøre skuespillere som Charlie Sheen og Johnny Depp til stjerner, og så vandt Stone fuldt fortjent en Oscar for bedste instruktion. Og så gik det pludselig stærkt. Den systemkritiske Stone, som følte sig forrådt af sin regering i kølvandet på både Vietnam og Watergate, leverede Wall Street et glimrende portræt af den enorme grådighed, som gennemsyrer børsmarkedets griske pengemænd. Det er blandt Gordon Gekko, som Michael Douglas vandt en Oscar for at spille. Og i 1989 begik Stone endnu en Vietnamfilm, født den 4. juli, som bød på en fantastisk præstation af Tom Cruise i hovedrollen. Endnu en gang langede Stone ud efter den rosenrøde forestilling af mænd i krig, samt den forfærdelige behandling af nationens krigsveteraner. The Doors udkom 2 år efter i 1991, et stærkt kontroversielt portræt af det skelsættende band, med en superb Val Kilmer i hovedrollen som Jim Morrison. Både de overlevende bandmedlemmer for The Doors og adskillige musikjournalister klandrede Stone for at omskrive sandheden i sin film. Men Stone fik endnu flere kritikere på nakken, da han senere samme år udgav JFK, mandens hidtil bedste film. Filmen skildrer en enkelt statsadvokats undersøgelse af mordet på John F. Kennedy, og i sin film insinuerer Stone, at det amerikanske militær, mafiaen og sågar præsident Lyndon B. Johnson alle havde en finger med i mordet. Måske blæser Stone lidt på fakta, men hans film er tydeligvis også gennemresearchet, og den er under alle omstændigheder en ekstremt underholdende og fuldstændig overbevisende cadeau til kampen for sandheden, og selvfølgelig også Kennedy selv. Og filmens mosaik af oldgamle billeder og nye optagelser er helt igennem sensationel. På trods af al kritikken blev JFK nomineret til et hav af priser og overdynget med positive anmeldelser. 2 år senere rundede Stone sin såkaldte Vietnam-trilogi af med Heaven and Earth, der beretter den sande historie om den vietnamesiske pige Lily Hayslips liv. Og i 1994 skabte Stone igen masser af overskrifter med Natural Born Killers, en film som Stones mange kritikere beskyldte for at glorificere ekstrem vold. Filmen er dog tværtimod udsøgt satire, der fornemt stiller skarpt på offentlighedens store forkærlighed for og interesse i vold i medierne og samfundets værste udskud. Året efter lavede Stone en film om en anden af USA's præsidenter, nemlig Richard Nixon, som Stone havde foragtet i hele sit liv. Men filmen viste sig faktisk at være et forbavsende nuanceret portræt af den forhatte regeringsleder. Filmen blev dog ikke noget hit, og det blev hans efterfølgende film heller ikke, U-Turn med Sean Penn, og så også den amerikanske fodboldfilm Any Given Sunday, som til gengæld fortjent har erobret en stor fanskare siden premieren i 1999. Der skulle gå hele 5 år, før Stone igen kastede sig ud i en film, og i 2004 fik han omsider realiseret et af sine helt store drømmeprojekter, nemlig en film om Alexander den Store. Conquer your fear, and I promise you'll conquer death. Men Stones drøm forvandlede sig hurtigt til et mareridt, da filmen udkom og blev et kæmpe flop, der både blev hånet af kritikere og almene biografgængere.
Filmen var ambitiøs, jo vist, men de fleste var vist enige om, at Alexander var en næsten uendelig lang, kedelig og kold film, og Colin Farrell så tydeligvis ikke særlig tryg ud, når han skulle gengive Alexanders homoseksuelle tilbøjeligheder. Selvom Stone engang har udtalt, at han ikke er fan af ideen med at lancere flere alternative versioner af den samme film, så er ikke mindre end tre forskellige udgaver af Alexander udkommet. Først udkom biografversionen, dernæst en forkortet Director's Cut, og senere en forlænget og angiveligt også forbedret Final Cut-udgave med flere og forlængede scener. Da det kom frem, at Oliver Stone ville lave en film om terrorangrebet i New York den 11. september 2001, antog de fleste nok, at den kontroversielle filmmager ville gengive nogle af de mange vanvittige konspirationsteorier om USA's potentielle deltagelse i angrebet. Men nej, stik imod forventningerne var Stones World Trade Center et forbavsende supert portræt af en gruppe redningsfolks oplevelser på dagen. Indtil en kvalmende sentimental slutning af World Trade Center faktisk et enormt bevægende drama, som gjorde sin sukkersøde trailer til skamme. George Bushs navn blev ikke engang nævnt i filmen, men to år senere begik Stone sin tredje præsidentfilm, W, med Josh Brolin i rollen som Bush Jr. Selvom filmen ikke fortalte meget, vi ikke allerede vidste, og selvom den slet ikke leverede et lige så nuanceret og dybdeborende portræt af sit subjekt som Nixon, så viste W sig at være en yderst underholdende komedie, spækket med solide præstationer. Især Josh Brolin er herlig i hovedrollen. Samtidig har Stone instrueret en stribe dokumentarer de seneste år om nogle af verdens mest omtalte politikere, deriblandt Fidel Castro i Comandante. Stone er i øvrigt blevet beskyldt for at glorificere mange af de interviewede, som flere betegner som tyranner. Men når man betragter Stones seneste film, inklusive den nye Wall Street, må man alligevel erkende, at Stone er blevet mindre rapkæftet og anti-autoritær med alderen, og det er alligevel en skam. For mandens enorme drive og gå på mod var drivkraften bag hans bedste film, og siden den drivkraft er blevet mindsket, er hans film også blevet mindre interessant. Forhåbentlig kan Stone nå at komme tilbage på rette spor, før han går på pension. Det var alt, vi havde på programmet i denne udgave af Films TV. I næste uge udkommer blandt andet Piranha 3D. Vi har talt med filmens instruktør Alexandre Aja, og så har vi også besøgt Københavns Akvarium for at kigge på en gruppe ægte piratfisk. På gensyn. Husk selvfølgelig, at du kan læse endnu flere artikler og anmeldelser på hjemmesiden, som du også kan diskutere i vores omfattende online forum.